Hej. I dag skal vi snakke lidt omkring prisoptimering som tema. Det er således, når en virksomhed skal sætte pris på deres varer, så har de flere udfordringer, de har flere ting, de skal tage hensyn til, når det er sådan, de sætter prisen. Prisen skal kunne flere ting. Den skal blandt andet kunne selvfølgelig skabe den mest optimale profit. Den skal samtidig også kunne skabe en loyalitet, en tilfredshed hos kunder, således at de har et ønske om at komme igen, måske vil anbefale til venner osv. Det er selvfølgelig svære faktorer at arbejde med for virksomhederne. De skal også arbejde med, hvordan opfører konkurrenter sig. Altså, de er ligesom i sådan en politisk trekant, de skal bevæge sig i forhold til, hvad koster det at producere de her. Så det virksomhederne kan gøre, et perspektiv på virksomhederne kan gøre, det er, at de kan prøve at kunne de her, sådan, den her sådan lidt komplicerede tilgang til prissættelsen ned, til at sige, jamen, hvad kan vi gøre fra virksomhedens side for at optimere på vores profit i forhold til prisen. Det er det, vi kalder prisoptimering. Ja. For at forenkle det her endnu længere, nu skal vi lige prøve at huske at komme med i vores point her. For at forenkle det her endnu mere, så er vi faktisk nødt til at lave nogle teoretiske forudsætninger, fordi vi har en matematik, der skal til at spille sammen. Og de her teoretiske forudsætninger, det er blandt andet, at virksomhederne, de arbejder kun med et produkt. Vi isolerer i hvert fald og har fokus på kun et produkt i forhold til, at de måske har flere produkter i deres produktportefølje. Så vi går ikke ind og snakker om, at produkter kan substituere hinanden og på den måde influere hinandens salg. Desuden så kigger vi kun på en enkelt periode. Det er alt for kompliceret i forhold til, hvordan bevæger markedet sig, hvordan bevæger konkurrenterne sig osv., udviklingen på råvaremateriale, til at vi kan kigge på mere end en enkelt periode ad gangen. Virksomheden har i øvrigt også fuld overblik over deres salg i forhold til priser, deres omkostninger osv., når det er sådan, de producerer. Og så har de i øvrigt kun et mål, og det er at optimere deres profit. Og sådan ved jeg godt, at sådan er det jo ikke nødvendigvis i en virksomhedsledelse. Der kan være flere årsager til, at virksomheden har andre mål at arbejde med. Men når vi snakker om det her prisoptimering og den matematik, der skal ligge bag, så er vi nødt til at gøre teori til en meget simpel verden. Desuden så arbejder virksomheden heller ikke med lager. Inden vi går i gang med at beregne, hvordan vi kan optimere på prisen i forhold til prisfastsættelsen og optimering af profitten, jamen så er vi også nødt til at kigge på, hvem er det egentlig, der har magten? Hvem er det, der sætter prisen? Virksomhederne kan jo godt befinde sig i en situation, hvor prisen er givet udefra. Og der tager vi mest hensyn til de her tre konkurrenceformer, som vi kigger på det her slide. Vi har fuldkommen konkurrencen, hvor vi har en vandret prisafsætningskurve. Det vil simpelthen sige, at prisen er fastsat fra markedet. Vores grænse og omsætning, som jeg kommer til med et øjeblik, vil være identisk, uanset hvor meget i mængde vi udbyder på markedet. I forbindelse med, at hvis vi kun er én stor spiller på markedet, altså monopol, eller vi måske er mange på markedet, men vi på en eller anden måde forsøger at differentiere os, vi forsøger at gøre os unikke, jamen så har vi en faldende afsætningskurve, om end lidt fladere, hvis vi er flere om budet, end ved et monopol. Men det vil sige, at vi kan variere vores pris. Vi kan prøve nogle ting med vores pris, og så selvfølgelig den mængde, vi udbyder på markedet til den pris. Det kalder vi henholdsvis, at man kan pristilpasse, at man er pristilpasser, eller at man er udelukkende mængdetilpasset til en given pris. To metoder bruger vi, eller har vi, når det er sådan, at vi skal lave prisoptimerings perspektivet her. Totalmetoden, den går i sin enkelhed ud på at kigge på, hvor har vi størst muligt overskud. Størst muligt overskud, her snakker vi typisk om dækningsbidrag, vi kan også godt gå ned til indtjeningsbidrag, forskellen er den samme, vi har de faste omkostninger eller kapacitetsomkostninger, så derfor størst muligt overskud, typisk dækningsbidrag. Vi taler også om den her grænsemetode. Da vi talte om omkostninger tidligere, der havde vi om grænseomkostningerne. Det vil sige produktionen eller omkostningen ved at producere den ekstra enhed, som der er som mulighed. På samme måde har vi altså grænser omsætningen, som vi kan fokusere på, hvor vi kigger på, jamen hvad er den ekstra omsætning, eller hvad er den forskel i omsætning, som fremkommer som følge af en ændring i vores afsætning, i vores produktion på en enhed. Det er grænser omsætningen. Og præcis som ved grænser omkostningen kan vi også snakke om differensomsætningen, hvor vi altså ikke kun snakker ændringen hernede i x, som værende lige med 1, men rent faktisk ændringen som værende et interval eller mere end 1. 5 enheder, 10 enheder, 1000 enheder osv.
Hernede, I kan godt se, at min slide den er faldet lidt ud, men her er beregningen på grænseomkostningerne, som er vores variable forskel i vores variable omkostninger, delt med forskellen i vores afsætning eller i vores produktion hernede under i vores nævner. Den er forsvundet lidt her. Men lad os prøve at lave et beregningseksempel på det, og vi bruger selvfølgelig Excel i forhold til det. Det er så dejligt simpelt, og Excel vil så gerne lege med os. Så lad os prøve at se på, jeg har lavet præfabrikeret et lille eksempel her, så jeg vil gerne have, at du trykker på pause og genskaber det billede, du ser her i din Excel. Først vil jeg lave et eksempel på prisoptimering på fuldkommen konkurrence. Det vil sige, at vores pris er givet udefra. Det kan I se her i kolonne 2, hvor prisen er identisk hele vejen ned, uanset hvor meget vi udbyder, hvor meget vi producerer herover i B. Når vi laver prisoptimering, skal vi altid bruge den her tabel. Det vil sige, at vi skal altid have en kolonne med produktionen. Det kan være X. Der er en pris. Der er en omsætning, vi kan beregne. Der er en variabel omkostning, vi kan beregne. Eller ja, vi kan både beregne den, hvis vi skal beregne de variable enhedsomkostninger og så de totale omkostninger, men vi får den typisk også opgivet. Og så kan vi beregne vores dækningsbidrag. Og hvis vi får opgivet nogle faste omkostninger, kan vi gå hen og beregne det sidste overskud. Så lad os gå i gang med at beregne her, hvad den her eksempel kunne give os af optimal pris mængde sammenhæng her. Prisen er jo givet, så hvor meget skal vi udbyde på det til den her pris? Så vi beregner simpelthen omsætningen ved at sige vores produktion gange vores pris. Det er den samme beregning hele vejen ned, så jeg går bare ind og dobbeltklikker, og på den måde får Excel til at kopiere hele vejen ned. Vi har fået opgivet vores variable omkostninger. Vi går ind og fratrækker vores variable omkostninger fra vores dækningsbidrag. Undskyld, fra vores omsætninger, får på den måde vores dækningsbidrag. Får Excel til at regne resten, og vi kan allerede her se, hvor er det, vi har det højst mulige dækningsbidrag. Det har vi hernede i 8, men lad os prøve at trække de faste omkostninger fra. Vores dækningsbidrag får på den måde at få et indtjeningsbidrag til at komme til syne her. Men det er altså ligegyldigt, groft sagt, om I går efter at beregne dækningsbidrag, hvis I kun får variable omkostninger oplyst. I kan også gå hen og beregne jeres faste omkostninger med, og på den måde beregne vores indtjeningsbidrag. I får samme resultat. Det største overskud får I hernede ved 8 i enheder til prisen på 110 kroner. Her vil virksomheden opnå størst mulig overskud. Det irriterer mig, at jeg heroppe ved en fejl har skrevet P. Der skal naturligvis stå X for produktion X. Hernede der skal naturligvis stå prisen P. Det er simpelthen bare en fejl fra min side. Ja, det er jo fuldkommen konkurrence. I kan være udsat for, at I her får en tabel, hvor I kan se, at prisen ikke ændrer sig. Så kunne første spørgsmål være, hvad konkurrenceform befinder vi os på? Og så skal I ved at kunne se, at prisen ikke ændrer sig, kunne svare lynhurtigt. Vi er på fuldkommen konkurrence, for prisen er givet. Det her, det var totalmetoden. Vi gik efter at finde det størst mulige overskud. Lad os prøve at lave den på fuldkommen konkurrence. Stadigvæk, men hvor vi laver vores grænsemetode, hvor vi altså går ind og beregner vores grænseomsætning og vores grænseomkostninger og beregner vores grænsedækningsbidrag. Igen har jeg lavet samme fejl her, som går det, når man copy-paster. Sådan er det. Vi gør fuldstændig det samme som før. Går ind og beregner vores omsætning. Vi kopierer det ned. Jeg siger ikke så meget lige nu. Det er fuldstændig det samme som før. Vi fratrækker vores variable omkostninger fra vores... Nej, det gør vi ikke. Undskyld, vi skal ikke ind og beregne noget dækningsbidrag, det er fuldstændig ligegyldigt. Så skal vi gå ned og beregne vores grænseomsætning. Vores grænseomsætning skal beregne ved at sige, hvad er forskellen i vores omsætning, når vi går fra 0 til 1 enhed. Det dividerer vi med forskellen i enheder. Husk lige at sætte de her små beregninger i parentes, således så Excel kan finde ud af at skal lave udregning på tæller og nævner på den her måde. Ja, tryk enter. Som jeg fortalte meget hurtigt i indledningen, jamen når vi har fuldkommen konkurrence, så vil I se, at vores grænseomsætning er en vandret prisafsætningsfunktion. Det vil sige, at vores grænseomsætning er lige med vores pris. Vi går ind og laver en beregning på vores grænseomkostninger, den kan I huske fra sidst.
Så den vil jeg ikke sige så meget til, men forskellen i vores omkostninger. Her er det fuldstændig ligegyldigt, om I får oplyst jeres omkostninger som variable omkostninger eller total, divideret med forskellen i vores produktion her. Når det kun er én i forskel her, vil I se, at den ændrer sig med de variable omkostninger fra 0 til 1 enhed. Men her går I altså ind og kigger på, hvad er det, hvordan er det, vores grænsebidrag går ind og opfører sig. Reglen er, når vi skal optimere efter grænsemetoden, at så længe vores grænseomsætning er større end eller er lig med vores grænseomkostning. Så længe vores grænseomsætning er større end eller er lig med vores grænseomkostning, skal vi fortsætte med at øge produktionen og så tage selvfølgelig det ekstra positive grænsebidrag, vi kan få. Derfor går vi ind og laver en beregning på vores grænsedækningsbidrag her. Grænseomsætning minus grænseomkostninger. Gå ind, sige lige med. Og så kan I rent faktisk gå ind og se her. Vi går ned og får præcis samme resultat, samme konklusion, som vi gjorde i vores første beregning. Det er jo de samme tal. At vi har vores optimum og vores optimale punkt hernede ved 8 enheder til en pris på 110 kr. Så længe vi positivt bidrager til vores dækningsbidrag, det er det vi kalder vores grænsedækningsbidrag, skal vi fortsætte med, når vi er under fuldkommen konkurrence, og udbyde flere enheder på markedet til den givne pris. Ja, det var ved fuldkommen konkurrence. Det vil sige, at vi har en parameter, vi kan gå ind og ændre på, og det er den mængde, vi udbyder til den pris, som markedet har fastsat. Det er lidt anderledes, når vi går ind og kigger på monopol. På monopol kan vi selv gå ind og variere priserne. Det kan I se her i kolonne 2, hvor priserne varierer. Og der skal I huske på fra jeres mikroøkonomi, at der er en negativ sammenhæng mellem pris og afsætning, når vi går ind og snakker for normalvarer. Så her, jeg ændrer lige det her p igen til x. Herinde, hver gang vi hæver prisen med 10 kroner, så falder vores produktion altså med 1. Hæver fra 160 til 170, falder produktionen med 1, vores afsætning. Vi går på samme måde i totalmetoden ind og beregner vores omsætning. For lige Excel til at gøre arbejdet for os. Vi fratrækker vores variable omkostninger fra vores omsætning og får vores dækningsbidrag. Allerede her kan vi gå ind og se, hvor er det, vi har vores optimum. Men lad os her for god ordens skyld gå ind og fratrække vores faste omkostninger. I får samme konklusion. Fuldkommen konkurrence i den her situation. Der har vi altså en situation, hvor virksomheden vil have den optimale pris- og mængdeforhold på 6 enheder til 120 kr. Så I kan gå ind og identificere, hvad er det for en konkurrenceform, hvad er det for nogle markedsforhold, virksomheden har arbejdet under her ved, at virksomheden kan gå ind og variere i prisen, og så se på, hvordan opfører vores afsætning sig. Og der skal I huske på, at vi under normal varer har et negativt sammenhæng mellem pris og afsætning. Lad os lige prøve at gå ind og kigge på grænsemetoden ved samme konkurrenceform. Vi går ind og beregner omsætningen, præcis som vi gjorde før. Vi lader Excel gøre det for os. Vi går ind og laver en beregning på vores grænseomsætning. Også præcis som vi gjorde før. Vi skal lige have dig derud til omsætningen. Forskellen i vores enheder. I kan godt gå hen og skrive 1 her, for I ved, at det er grænseomsætningen, vi er i gang med at beregne. Men vi beregner den nu alligevel. Nu vil I se, at når det er sådan, at vi har vores monopol eller vores monopolistiske tilstande, jamen så ændrer vores grænseomsætning sig også. Fordi vores pris ændrer sig. Ind og beregne vores grænseomkostninger. Forskellen i vores omkostninger. Nu skal jeg lige huske parentesen selv. Delt med forskellen i vores producerede enheder her, eller vores afsætning.
Fuldstændig samme regel. Her er det dog den lille forskel.